Ræs er tilbage. Og nu er det personligt. Hvorfor skidt respekt for dem, for de kan jo ingenting. Du kører som en gammel kælling. Bikersmøben derovre. Den slags til ordner vi derude på banen. Tøffe, jeg smadrer dig. Færdigt. De har ikke en skidstyring på det. Græsser! Vær med til august, når Zulu Djævleræs 3 kører af banen. Vi glæder os til at race med dig.